Ja. Det værker endnu. Hurdy-Gurdys gamle lysmester har stadig det udstyr, der kan føres tilbage til 1968. Det er jo en tidsrejse det her, så det er jo ikke engang løgn. Ja, men det kan den. Ja. Altså skal jeg også lige have en computer på. For uden psykedelisk lys, ingen syrerok. Derfor kommer han oliemaling, vandfarve og lim på de små glasplader. Hvis de bliver for varme, så eksploderer de, eller så ravner de. Og det er sket? Gud, ja. Og så, ligesom dengang, ind i lysbilledfremviseren med pladerne. Og så er det altid spændende, hvordan det ser ud. Er det her et lysshow, du kunne have brugt tilbage i slutningen af 60'erne med Hurdy-Gurdy på scenen? Det ser helt sådan ud fra den navn, ja. Med til at sende os tilbage er også sangen, det hele handler om, her fremført af Donovan i 1968. Claus Bøhling var medlem af det danske band Hurdy-Gurdy, som Donovan skrev sangen til, men så tog Donovan den selv og fik et kæmpe hit. Det var sådan lidt på kanten, vi kunne godt have lavet den selv. Vi ville gerne have haft den. Ja. Men nu tager Claus Bøhling den tilbage sammen med det danske band Don and the Dreamers. George Harrison fra Beatles skrev et af versene, men det endte Donovan med at droppe, så her kommer verset med 57 års forsinkelse. For mig er Hurdy-Gurdy-manden jo sådan en slags tidsløs troubadour, der kommer og synger om en bedre verden, så kunne vi have mere brug for det nu? Altså. 24 år efter sin død er George Harrison aktuel igen. Hvad tror du, han vil sige til jeres udgave af Hurdy-Gurdy? Jeg tror, han vil være overglad for, at hans vers er kommet igennem, ikke? Fordi det er jo også, hvad kan man sige, underliggende stor filosofi i nogle få ord, ikke?